Michael. Du var så rejst op. Michael. Ja. Michael, han er 18 år. Han er både studerende og Aalborg af, og hans interesser er filer. Den næste er Louise. Hun er fra Termdrup af, og hun er 14 år, og hun starter i 9. klasse. Ja, hun har ikke nogen til interesse, så har vi en, der hedder Peter H. Han er her desværre ikke i aften. Så vi hopper hurtigt videre til Heidi. Hun er 22 år og går Bjerringbro. Og Heidi, hun er sygeplejestuderende. Så går vi videre til Britt. Du må godt rejse dig op. Og hun er fået for hun. Ja, hun er 15 år og går i folkeskolen, og hendes interesse er badminton. Og så har vi en Kenneth. Han er lige nu færdig som soldat, og han er 21 år, og hans interesse er fodbold, og han laver ikke noget lige på tiden. Søren og Bentes datter, Camilla. Og hun er stadig i folkeskolen, men skal videre. Skal altid på skole. Ja, du skal på ungdomsskole. Ikke også? Ja, ungdomsskole. Og så har vi en Rasmus og Pernille, de kom her lidt senere på aftenen. Og de er meget forelskede. De er 18 og 20 år, og de er studerende. Eller har ønsket, de er lige blevet færdige på gymnasiet for en uge siden. Og så synes jeg, vi skal give en stor hånd til Rasmus, fordi han har fået 13-tal i samfundsfag. Pia Klinkby, og jeg er sygehjælper i Aarhus, og jeg er lige blevet dertil for en måned siden. Jeg vil starte med at hilse fra bord 7 til Søren og Bente og sige tusind tak, fordi vi var med i aften. Og så er vi ellers gået os umage med at selvfølgelig begynde at kigge på de karakteristika, der gælder for os, der sidder det ved bord 7, og jeg kan sige generelt, at det er et ganske fornøjeligt folkefærd, der sidder ved bord 7. Det er både udstyrsfabrikant, det er museumsfolk, det er trævarefolk, det er højtalerfolk, det er elektronikfolk og forsikringsfolk og sygeplejefolk. Så vi er sammensat af en bred udsnit fra den danske befolkning. Vi har det ganske fornøjeligt. Hvis vi starter med, vi har Frank og vi har Jane. Vi skal lige se det på. Frank er... Han er pølsevogns udstyrsfabrikant, som det hedder med et meget moderne udtryk. Han er leveringsdygtig af diverse udstyr til grillbarer, han holder til i Aalborg. Og han har som kunder blandt andet et påskebrød, halsenbrød osv. En af de meget populære fabrikanter her i Danmark. Han har lært Søren og Bente at kende igennem sit arbejde ved LAV, Landbrugets Afsætningsudvalg. De mødtes ude på de fjerne markeder. De fulgte sig til Skjold. Landbrugsmaskiner i Sæby, de stammer begge to fra Bjerringbro. Der er også nogle familiemæssige relationer imellem Bente og Frank, er det ikke rigtigt? Skal vi nærmere ind på det nu, eller skal vi gemme det til senere? Du har 2 minutter. 2 minutter, jeg prøver at sætte tempoet lidt op, godt. Der er noget med, at Søren og Frank, de har jo træsket i hinandens fodspor, og hvem der er gået for os, det ved jeg egentlig ikke, men Frank han siger selvfølgelig, det er ham, og så er Søren kommet bagefter. Så er der Ane. Ane, hun arbejder med museumsgenstande, hun er ved Nordjysk Museumsråd, og hun omgås oldsager af forskellige arts, uden i øvrigt at omtale hverken Frank og Søren i samme her. Så kan de jo hver især tænke, hvad man vil. Så har vi Mogens og Vinnie. Nu skal vi lige se. Og Mogens og Vinnie, det er vores træfolk, hvis jeg må sige på den måde. De arbejder ude ved Aalborg Træindustri, Mose er direktør, og Vinnie støtter ham alt det, hun kan. Det, de laver derude, det er bordplader,
af forskellige arter. Det er ikke rigtig mange. Sørens, eller samarbejde med Søren, det kører på det rent salgsmæssige. Søren, han er eksportchefen for firmaet, der arbejder på de markeder, der ligger syd for grænsen. Så det er alt lige fra Tyskland, Holland, Belgien, Egypten, Sudan og så videre, simpelthen fortsat dernede. Og efter det, jeg får oplyst, så er det med stor succes. Den seneste oplevelse, det er, at I har haft nogle gode ture til Tyskland, hvor I kører i bil for at møde jeres kunder på vej hjem, som lander I ved McDonald's. Jeg troede sgu ikke, så han spiste burger ved McDonald's, det gjorde de. De landede ved Vejle, der var en stor McDonald's-restaurant, og de er gået til burger i sig. Og så kommer de hjem herop til Gudumholm, og hvor er tegnebog og, ja, hvad var jeg kaldt det, bøsse-taske, hvor er den henne? Det var i hvert fald væk, om så spurgte de en burger og fortalte sidenhen, det melder historien ikke noget om. Så har vi John Larsen, og John er elektronikmand, hvis vi kan sige på den måde. John arbejder i Billund i et selskab ind under Lego-gruppen. Og John er en gammel CV-ven af Søren og Bente, og på simpelthen også sig selv, fordi vi lærte hinanden at kende helt tilbage i starten af 70'erne, eller midten af 70'erne. Det John har givet som stikord, det er, at det han husker bedst, det var, at han mødte sammen med Søren og Bente en aften. Han så lysbilleder, jeg tror det var 10 eller 15.000 lysbilleder fra deres oplevelser i Mellemøsten. Og med alle de gode indtryk, så gav det altså nogle inputs, og det gav John en god appetit på rejseløsten til det område. Plus det gav også noget appetit på nogle brudte ægteskaber og meget andet. John han tog i hvert fald og slog streg over det hele, og så rejste han sydpå for at opleve den store hvide verden. Er det ikke rigtigt, John? Jo, så nåede den rigtigt. Nåede den rigtigt. Godt. Så har vi Ulla, den sidste tilkommende. Og det første, jeg fik at vide, det var, at Ulla hun kom fra Ebeltoft. Hun var Bentis lillesøster, og hun var meget mundlam. Men der gik kun 15 sekunder, så fandt ud af, at det passede i hvert fald ikke. Jeg skulle lige så sige, at Ulla har lige været til et ganske kort studentergilde for at hente de unge mennesker, og kom så tilbage igen. Ulla er forsikringsmægler, jeg tror, eller nej, forsikringspolice sælger, ja, fra Kongelig Brand. Jeg troede det simpelthen ikke, jeg tror ikke, der fandtes kvinder inden for den branche, men det gør der. Og Ulla er absolut et godt eksemplar på den slags, og jeg kan sige, at hun er god for, altid god for et godt tilbud. Bilen den er fyldt med både tariffer og brosyrer, og er der nogen, der har behov for en kvikforsikring til jer, så hente dem tryk til Ulla. Så har vi kun de to sidste. Det er min hustru Susanne, som sidder derovre, og så er jeg selv. Vi er pt. Så er vi højtalerfolk. Vi startede egentlig som landbrugsmaskinefolk og blev siddet i mobiltelefoner, men i øjeblikket så er vi højtalerfolk. Og vi lærte Søren og Bente at kende i december 1976, fordi vi boede rent faktisk sammen. Eller vi delte næsten lejlighed sammen og lavede mad sammen og spiste sammen og sov sammen og hvad vi ellers kunne finde på. Vi havde det smadret hyggeligt dog. Vi fik nemlig job op på landbrugsmaskinefabrikken Skjold i Sæby og blev indkvarteret op på deres forsøgsgård og boede der sammen i halvanden måned, inden vi hver især fandt et godt hus i Sæby. Og siden da, så har vi arbejdet tæt sammen, eller arbejdet vi tæt sammen i vores Skjold-epoke. Søren på salgssiden og jeg selv på økonomisiden. Vi deltog i en masse personaleforeningsfester, vi fik virkelig sat skub i butikken om og havde det sket og holde også private fester sammen og gav en masse gode oplevelser. På det rent faglige, der kan jeg så også sige, det er mere på kvindefronten, at både Susanne og Bente, de gik på aftenkurser, og vi har simpelthen Danmarks flotteste sofabord derhjemme. Det stammer tilbage fra et kursus, hvor Susanne og Bente var ude og producere sofabord. Og det blev simpelthen produceret i massiv fyr, det er simpelthen bare flot. Det tror jeg nok, det var vores præsentation fra Borg Sø. Endnu en gang tusind tak, fordi vi måtte være med i aften. Ja, jeg skulle sige lidt fra Borg 4. Der kan jeg sige, at det er i hvert fald en ære at være med ombord, for det er et af hovedbordene. Det er således, at det er et familiebord. Det er familie både til Bente og til Søren. Samtidig er det et bord med meget betydende personer. Betydende personer for fremtidens Danmark. Flertallet af damerne, specielt, er centralt placeret blandt blomsten af Danmarks ungdom. Og jeg vil ganske kort gå over til en parvis præsentation af bordet, så vi får ansigter på disse betydende personer. Karen og Inge,
Det var Karen og Ivan. Ivan er Sørens bror. Og dermed er Karen Sørens tvillinge. Og så er der Ulla og John. John er Bentes fætter. Og det er manden, der ikke er bleg for at trække en kanin op af en hat. Han tilføjer dog gerne, at der helst skal være en kanin i hatten. Og så er der Helen og Arne. Det er Bentes fætter. Og Helen er en af de betydende damer ved bordet, som foruden Karen er dagplejemor, og som dermed er med til at forme fremtidens Danmark. Så er der Conny og Knud. Conny er Sørens niece, og derfor er Knud med, og det er friluftsmennesker. De skal således overnatte i telt her på ejendommen, og jeg kan oplyse, ja, det var en vigtig oplysning, Conny har lommelygte med, hvis behov skulle fås for det. Så er vi nået til os selv, men Søren har allerede nævnt, at jeg er en gammel, men tak for ordene om det unge, men en gammel kollega fra LAV, Landbrugets Afsætningsudvalg, og jeg kan sige, at når vi har fået lov at komme her, så er jeg ikke i tvivl om, at det er fordi Søren hørte, at vi skulle på et kursus om Himmerland. Og da vi jo er blandt jyder, så må jeg se det som, så er det godt, vi fik det som adgangstegn til festen her i aften. Og jeg vil slutte med at sige tak og tillykke fra bord 4 til Bente og Søren. Tak. Men Ernst og Jelle, de er Søren og Bentes venner nede fra Hong Kong. De har mødt hinanden i Hong Kong. Og Ernst, han har givet mig et eller andet kinesisk kursus her. Og den var nu, det var. Gung, gung, gung. Gung Xiao, var det sådan? Var der, vi mødte hinanden. I hvert fald, så bor de i Støvring. Det er nemmere. Og Ernst, han har bidt mig en af dem. Han er ved Walt Disney. Han har også slipset og tester. Og Jette, hun er bistandsplejeleder. Så kommer en håbefuld unge mand over hjørnet der. Det er min bedre halvdel. Ja. Jørgen og jeg er naboer til venner, og Jørgen er inden flere år. Så. Jørgen og Tove. Hun fortjener ridderkorset. Hun er gift med Bjarne. Og Bjarne er altså Sørens bror. Og Tove, hun arbejder lige på Grundfos. Og Bjarne, han har dårlig knæ, og han ved ikke, hvad det vil sige at plukke anemone med nakken. Men han har en fuglepind. Og han har sagt mig om, at der vil han have tilbage. Der står jeg med bookmaker på. Så jeg ved ikke, om det er der, han får tiden til at gå med nu. Fordi han har dårlig knæ. Det lader os lave i det uvisse. Men i hvert fald tak på bord 5, fordi vi må gøre med os. Nej, vigtig bord. Der begynder jeg med Sille, Cecilie Petersen, og det er Bentes mor. Og så Gerda, der har som går i Gentofte. Og det er Sørens moster og onkel. Så har vi vores
Bodil, Madsen og Peter Madsen. Jeg støfter. Og de pensionister, og de prækker, de er gode til at spille. Hvad var de bare så gode til at spille? Var det krokket? Krokket? Ja, de prækker i hvert fald. Det er Gurli, og det er Sørens mor. Og så må jeg godt tilføje, for det har jeg hørt, at Sørens mosterbærer og onkel, de var så gode til at tage sig både Søren og Bente, mens de boede derovre i København. Så er der Mella. Svend. Han virker, men det er heller ikke så sært, at han ikke er så stor. Han har båret 1 million tons på sin ryg. Så kan I godt forstå, at han ikke er blevet større. Men han er bitter over. Men jeg skal lige have hele OAS herop. Kan vi ikke godt få jer alle sammen heroppe, står på en række? Og så skal vi sige, at være have til alle. Så vil jeg sige, at... Ja, inden jeg egentlig går i krig, så skal jeg sige, at jeg er part, i hvert fald 30% af bor 1 deltagere. Så det er måske baggrunden for, at jeg føler mig lidt mere ansvarlig for det bor sammensat med en anden person. Hvis vi nu starter fra den ene ende, så har vi Morten og Susan. Hvem har vi? Fingrene hvert? En lille fyr med hvid hat og en pige med en stor læderbøllehat. Og Susan, det er ferievenner. De bor i Tandrup. De har været på ferie med Søren og Ben. Er det rigtigt? Og de har haft en masse gode oplevelser. Og de er mægtig glade for at være med i aften. Er det ikke rigtigt? Godt. Vi fortsætter ned af den næste side. Så har vi Lasse, og vi har Anja. Og Anja, det er med den lyserøde hat. Og hvor har vi Lasse henne? Fingeren op. Lasse, han er en god ven, som det hedder, når man kun er... Hvor gammel er du herinde? 12 år, når det hedder 15 år, så er måske en kæreste. Men han er kun med sådan en god ven i aften. Så har vi... Så har vi Thomas, Bettina og Martin. Er I alle sammen? Hånden op. 3 stykker skal der gerne være. Det er der også. Og Thomas, Bettina og Martin, det er nabobørn. Og de synes, de har nogle virkelig gode naboer, men de bliver inviteret for lidt herned. Der er for lidt med solvand og snot og slik. Det kunne være bedre. Det er sådan set det budskab, jeg har fået. Og det er simpelthen for sjældent, de kommer herned, også til fester og så videre. Og så har vi de sidste 3 personer på det bord. Det er Niels, og det er Søren, og det er Jens. Vi skal lige have fingrene hver. Det er i hvert fald Jens, han har ikke han en af sin fodbold eller noget andet med fjernsynet. Så godt kender jeg ham. Ja, det kunne spille fodbold, så. Han fiser rundt du et eller andet sted. Det er så mine over. Og dem skal jeg også lige bare sige, at de er mægtig glade for at være med hernede. Søren og Ben har kun set Søren. Det er den store hårde. Og de 2 efterfølgende, Jens og Niels, har jeg egentlig ikke set før, så rent før jeg. Så jeg håber, det er en god oplevelse for jer også at møde dem. Vi er i hvert fald mægtig glade for at være med. Hele familien. Tak skal I have. Thank you.
således at... Jeg går på mere end to. Vi smiler til hele verden. Hvorfor det har ingen er i livet og vi smiler. Det er ham og fedt. Jeg køber dig om det. Jeg ved at det er god. Jeg går på mere end to. Vi smiler til hele verden. Hvorfor det har ingen er i livet og vi smiler.